Denne server er sponsoreret af Fanix Hosting. FanixHosting.net. Velkommen tilbage til endnu en hårdrivende episode. Grunden til at sige hårdrivende, det er fordi, at nu er vi i gang med at forberede alle de dele, vi skal bruge til vores nye kerne. Og vi har lavet nogle af de nemme ting, men nu skal vi også til at lave nogle af de lidt mere komplicerede ting. Blandt andet MFSU'er og filtre. Filtre skal vi bruge rigtig mange af, og MFSU'er skal vi også bruge et par stykker af. Udover det skal vi have lavet noget maling til nogle rør. Og sådan et andet også. Men lad os starte med at lave de her såkaldte filtre. Det var ikke filter, det var en blockbreaker. Det er et piston og en alloy furnace. Oh god. Det vil sige, at jeg skal have lavet en fucking sav også for at lave et filter. God Jesus. Nå, vi lægger alt det her op i. Det skal vi bruge noget af det nu. Det aller første, nu skal jeg gøre nu, det er at lige hive mine knapper ud og tage en kop kaffe fra min lille kaffevarmer. Mm. Den er faktisk stadig varm. Det er jo meget positivt. Godt så. Wilson, forresten, har du det godt derude? Du ser glad nok ud, det er fint. Det vi skal have gjort, det er, at vi først og fremmest skal have lavet. Jeg har faktisk lige kigget på det, men jeg fik ikke lige kigge ordentligt efter. Fordi jeg synes, opskriften blev sådan lidt langtrukken i det. Vi har alt det her. Vi kan lige gå over og begynde at putte det ind i den her. Så skal vi tage og lave de her red dope bare for bagefter. Det er noget pis. Så er det bare. Her er dope stridigt. Nu skal vi se herovre, hvordan var det så, det skulle ligge. 3 i toppen og 2 i bunden. Det her, det skal så op i materialekisten, som jeg har heroppe. Godt, så har vi selve grundtingen. Ja, så skal vi bruge noget, var det guld? Det var guld, det var det. Kondens noget guld. Jeg elsker bare red matter. Så kan jeg se, hvor meget en red matter er værd i guld. BOOM! En hel del. Og det er sgu okay. Sådan der. Putter vi guld her i os. Oh. Så mangler vi bare pistons. Og det er også noget pis at lave med. Så det er der ikke noget at gøre ved. Sig mig, er jeg bare dårlig til at gemme jern generelt? Eller er jeg helt spasser? Jeg ved, jeg har noget jern op i min furnace, hvis jeg har brændt det hele af nu. Der var noget jern for helvede. Jeg skal lave nogle pistons, jeg skal bruge pistons, så skal bruge noget redstone. Redstone. Jern. Cobblestone. Det var ikke nok. Jeg skal også bruge noget wood, som om det ikke var rigeligt. Det var 3 stacks. Perfekt. Og her skulle en masse af cobblestone hen. Lækkert, så har vi også 2 pistons. Eller to, vi har faktisk 64 pistons. Putter dem her ind i opskriften også. Så mangler vi kun det mest besværlige lortekomponent, der findes. Altså, jeg havde jern henne. Det havde jeg kunne bare ikke huske det. Og det er, vi skal til at lave the pain in the ass ting. Hvad er det her, de skal herover i? Vi skal til at lave et filter, og til det skal vi bruge den her. Og det laver man ud af de der to ting smeltet. Men i og med, at jeg ikke har en silicon wafer, og så skal man have en silicon boom. Det vil sige, at vi skal bruge den her, skal vi bruge diamond handsaw. 2 diamanter, 2 jern, 3 pin. Det er faktisk overraskende simpelt. 2 diamanter, 3 jern. Så hvis vi starter med at tage nogle diamanter, nej, det har vi ikke endnu, så tager vi jern. 2 diamanter, 2 jern, 3 pinde. Pinde. Har man en pinde? Har man noget træ i det hele taget? Jeg har faktisk nogle pinde her. Vi skal kun lave en jo, så det er ikke noget, der skal være så sindssygt mange af. Godt så. Så er det næste, vi skal bruge.
det er, at vi skal lave den her. Og den laver vi ud af sand og kul. Så vi skal lave masser af sand og kul. Og så kører de her endda på kul også. Har vi noget sand? Vi har sand der, så vi skal lave masser af de to ting her. Og kul har vi sgu da masser af herinde. Men så lad os da sætte lort over, det tager lidt tid for det her at stå og konkurrere. Det er godt, jeg kan godt lide det her, når man skal crafte det her Red Power mod, eller hvad fanden er det, Red Power, det kan også være et helt andet mod. Når man skal crafte de her ting, ja, som de her laver filtre og den slags, og de her rør her, så skal man lave det på sådan en lidt speciel måde. En lidt avanceret måde, og det er okay. Jeg skal bruge sådan en silikonvaffer her, og hvis vi putter den ind i vores inventory sammen med sådan en bøge, så får vi sådan en her. Og har de MC? Nej, det har de ikke. Pis mig i røven. Faktisk ved jeg her rigeligt allerede. Skal vi bare lade dem køre? Vi lader dem bare køre, fordi så har vi også fået lavet en masse dem til en anden gang. Og så det vi skal gøre nu, det vi kan også bare tømme den ene, og så lade den anden køre færdig. Med de her ting. Og så kan vi gøre sådan her. Det kan man ikke. Gør vi sådan her i stedet for. Godt. Så skal vi have dem kørt ind gennem noget redstone også, så de bliver til en dejlig rød satan, som vi godt kan bruge. Du er ikke færdig nu, din skide ovn, så skal bare køre videre, sådan der. Oh, bring it to me. Jeg har lavet 64 af alle de andre komponenter, så selvfølgelig skal jeg have 64 filtre, fordi jeg skal garanteret bruge filtre tusindvis af gange endnu inde på basen, så de skal bare lave en million af dem. Give me some more of the shit. Da, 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 da. Fuck, man. Oh, lord. Der er pænt mange af dem her nu. Sådan der. Lækkert, så har vi nogle af dem også. Vi behøver ikke mere end et par stykker. Nu har jeg tre her, det behøver jeg ikke til en skid. Skal have flere. Skal have meget mere. Skal have 64. Og det kan jeg godt på nuværende tidspunkt se, at det bliver der ikke ud af en stack af hver. Så lige i gang. Oh, kan den godt craft, selvom det der er sådan. Dol, så er det jo bare fyldt pisset op, er det ikke? Lol, jeg kan bare fylde den op med de materialer, jeg skal bruge. Så kan den stå og køre i evighed, i stedet for at jeg skal... Og den der. Bare at lave masser af det pis, det er det skide godt. Jeg har nemlig masser af materialer, så det er fint. Har vi 5 af dem allerede? Jeg skulle gerne have lidt flere. Hvor er det, vi var i gang med det her? Var det ikke her? Filter! Jeps, og vi har også en masse kabel herovre. Vi skal have noget, der laver de der red eller ingots. Vi skal have nogle flere af dem. Vi skal godt tage og putte en masse jern og det der ind i den anden. Nu har jeg fundet ud af, at de kan køre sådan her også. Så kan de godt bare gøre det. Tag alt det her lort også. Sådan der. Så fyrer du den bare af, mand. Meget spændende mod det her. Men det går så stærkt. Men jeg kunne godt set lave en fabrik, der laver de her ting her, som Red Alloy Ingot, eller en Red Doper Waffer. Eller jeg kunne sætte dem til at lave, jo, Red Doper Waffer, undskyld. Så skal jeg bare lave et crafting table, hvor der ligger en sav i. Og så vil den sådan set automatisk hive lort ud igen også, hvis man sætter et filter, der hiver det ud af den. For det er dejligt, når man crafter. Bukkading-ding. Kaffe er det her bare rigtig lækkert. Må det ikke, det er nok det her? Faktisk ikke så meget. Det var 4 stacks i hvert fald, og det er jo nok til vi kan... Til vi ligesom kan tænde den i hvert fald på lidt afstand. Vi skal også have nogle andre kabler. Og skal vi have noget helt andet også. Jeg ved, der er en blok i det her mod. Eller i nogle af de her mods, som gør noget. Og den er faktisk rimelig speciel. Det er en power et eller andet. Eller energy et eller andet. Power flow
Blue Electric Furnace. Kan man godt lave dem? Ah. Der er en alloy furnace og en furnace, og så er der buffer. Og normal alloy furnace. Man kan godt lave en Blue Electric alloy furnace, hvis man kan få strøm fra det her mod af. Spændende. Det må vi lige tage kig på på et tidspunkt. Her har vi det sorteringsmaskine, der skal bruge den her også. Den skulle også bruge, men det er ikke til selve main core, det her, det er til sorteringssystemet i stedet for. Det her, det er en item detector, det er ikke den, man skal fat i en transposer. Nej. Deployer, block breaker. Det er et eller andet det her mod, vi skal have fat på en eller anden af de her maskiner her, gør noget helt specielt. Remote Thermal Monitor. Skal lige engang se. Det her er det der vi skal bruge. Et Industrial Information Panel og et Information Panel Extender. Den her kan jeg ikke huske hvad det er til. Men det er heller ikke den vi skal have. Buffer? Nej. Incinerator. Sen skal være på et tidspunkt. Retriever. Item loader, liquid loader, card dispenser, rolling machine, energy loader, energy unloader, sensor controller, cropmatron, nej, trans, nej, trader mag, det er heller ikke, ikke at de her ting gør noget, altså, mining pipe, nej, magnetizer, electrolyzer. Electrolyzer, måske den, jeg ved det ikke helt. Force field, det skal vi også til at lege med. Emphasy, det er jo extender. Crap, bræk og lort. Det er ikke noget, vi kan bruge. Jeg kan sgu ikke finde den. Det må vente til, at de kommer ind i et single player map og kan gå amok. Og lave den selv. Har vi ikke snart ved at være nok til at have lavet alle de filtre her, for så har vi i hvert fald lavet det i den her episode, bare stået stenet helt sygt, mand. Jeg bare stod her og gloede. Givet ud sådan noget high fives og sådan lidt. Det er ikke meget strøm, vi bruger i øjeblikket faktisk. Vi bruger kun kul til de at køre de her. En blue alloy furnace. Den køber strøm i stedet for kul. Very interesting. Sådan en skal vi have lavet nede i vores crafting rum, fordi at der skal være alle maskiner. Og selvom de bruger andre former for strøm, så må vi bare lave andre former for strøm. Og så må vi lave rum til blue electric power og sådan noget. 6 af dem. Otteogtredive har vi dem nu. Jeg skal bare have lidt flere. Altså, kom så. Helvet. Fart på, mand. Grøn wire, og så skal vi have lavet noget rød wire også. Noget rød wire, så vi skal finde noget rød uld. Vi har vist ikke nogen blomster, der gør det rødt lige øjeblik. Hvor fanden er det, jeg gør lige her, altså? Sådan der. Vi skal have noget det her grønne fuck her, det skal heroppe i. Og så skal vi bruge en uldblok igen. Ganske fredelig uldblok. Og så skal vi bruge ud af finde noget rød farve. Det synes vi skal ud og nakke en rød blomst. hvad fuck er det I vil? Altså, så skrub det af. Okay, jeg er simpelthen nødt til at renovere den her ø her, når alle de her monster engang er fucket helt af. Så skal selve øen renoveres. Der var en rød der. Godt. Så der er også lige den her, så ikke dækker monsteren i hullet. Det er lidt fræk, hva? Sådan. Der må du bare komme ind i fred og craft videre. Tak.
Prøv at se alt det bræk jeg fik derude. Jeg skal ikke bruge alt det her lort, så pis og knogler og alt muligt junk. Kun brug den her red wool. Ah, pis. Create more of those, man. Jeg skal bare bruge dem. Sådan, vær om. Se, så er 64. Godt, og så skal vi have lavet nogle flere med. Vi skal altså lige have smækket den her op. Den er blevet tør for jern og sådan noget, så vi skal have noget redstone og jern ind i den. Sådan der. Går fandme godt. Jeg ved da ikke, hvorfor jeg skal have så meget af det der farve der, men, eller det der rød ledning. Jeg kan bare godt lide rød ledning, så... Hov. Bare have masser af... Masser. Jeg har ikke brugt nogen electric circuits endnu, men det er jo klart, at de her ting her, blue electric things, de behøver jo ikke rigtig den slags ting, så det går nok uden. Tre mere, det er nok til 12 kabler til. Sådan. Man kan lave 7 eller hvad, ja, det må være i den stil. Oh, der er 7 her, nice. Sådan. Whoop til whoop, op i kisten med det. 64 af de her filtre. Og så kan vi så godt lige tage og smide resten af det her derind i. Lave 2 sæt til. Rigtig til, sådan der, super. Så har vi de 4 stykker her også, som vi kan putte herind i. Kling, kling, kling. 4 stacks, cirka, rød kabel. Godt! Hvad er så mangler? Nu mangler vi det mest avancerede, det mest røvkedelige lort at lave i det her spil her. Det er nemlig FSU. Man har faktisk 2 af dem, for at være helt præcis. Og det er bare noget, der kræver tid. Det kommer vi nok først til i næste episode. Kom her, sådan der. Åh gud, MFSU, så er det også du igen. Det er jo bare æbler i det firma, jeg ved ikke hvad fanden det er for noget. Godt. Giv lidt æbler. Jeg tror jeg vender tilbage i næste episode, og vi skal til at crafte det skide MFSU der. Og så må I... Åh, for helvede, hvad fuck, jeg skal ikke bruge redstone til noget, går det ud? Bare umuligt at spise det her firma. Godt. Vi ses næste episode. Farvel.